Hej venner, så skal vi have en omgang genetik, og vi skal snakke om autosomal nedarvning, og vi tager øjenfarve som et eksempel. Herover der er det, vi skal igennem for i dag. Vi skal snakke omkring, at vi har 22 par kromosomer, og så X og Y. Så det vil sige, når jeg skal tegne vores kromosomer, så kunne jeg tegne par nummer 1, par nummer 2, og så videre derhenad, og så kan jeg tegne mit X-kromosom og mit Y-kromosom. X-kromosomet er meget større end Y-kromosomet. Da de her to de er forskellige, så kalder vi dem for heterolog. Og det er sådan, at hetero, det betyder jo forskellig, og det betyder, at de to her de er forskellige. Heterolog. Og her, der har vi par nummer 1 og par nummer 2. Ja, de to kromosomer i par nummer 2, de er jo ens, så dem kalder vi for homolog. Homolog. Godt. Så er det sådan, at på kromosompar nummer 15. Nu tegner jeg kromosompar nummer 15. Der sidder et gen her for øjenfarve. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Og de her gener for øjenfarve, jamen det kunne være, at herover der var der for blå øjenfarve, og herover der var der for brun øjenfarve. Og så der, her der kan man se, at på kromosom nummer 15, der er der på hver sit kromosom det samme gen. Altså det er godt nok forskellige øjenfarver, men det koder for den samme egenskab. Og det kalder man for allele gener. Det vil sige, her har vi altså allele gener for øjenfarve. Allele gener og egenskaben, det er så øjenfarve. Godt. Så er det sådan, at da det ikke sidder på X- og Y-kromosomet, så er det ikke kønsbundet. Og når det ikke er kønsbundet, så er det sådan, at, at så kalder vi det for autosomal nedarvning. Og autosomerne, det er altså vores kropskromosomer. Det er dem, der ikke har med vores kønskromosomer at gøre. Så derfor så er det en autosomal nedarvning. Det vil altså sige, at det er på kropskromosomerne. Og det står altså i kontrast til, at det kan være en kønsbundet nedarvning. Den tager vi i en anden video med kønsbundet nedarvning. Okay, se, hvordan foregår det så? Jo, vi ved jo, at gener dekoder for protein, fordi I kender jo proteinsyntesen, ikke også? Så det vil sige, at vi ved her, den her den kan kode for brun. Nu skal I forestille jer, den røde er brun. Så det vil sige, at her kan der være et brunt protein. Og herover der kan der være et blåt protein. Den skal vi have i blå selvfølgelig. Blå protein. Der bliver lavet her. Og i virkeligheden, så skal I vide nu, at det protein, der bliver lavet, som er blåt her, det er i virkeligheden ikke rigtigt. Det er faktisk bare et protein, der ikke har nogen farve, altså et gennemsigtigt protein, kan man sige. I virkeligheden skulle den have været brun, men man regner med, at der er sket en mutation på et tidspunkt, sådan at det brune protein ligesom ikke rigtigt får nogen farve, og så ser man i stedet for den farve, der er inde bagved, og den kan så være brun eller grøn, blå eller grøn. Okay, men det vil sige, at det blå protein, det er virkelig gennemsigtigt, men det giver en blå øjenfarve som regel. Så nu har vi to farver her. Vi kan kalde den her over for store B, altså genet for brun, den kalder vi for store B, og genet for blå protein, det kalder vi for lille B. Så nu skal vi til at snakke omkring, hvad der er dominant og recessivt. Så det er sådan, at hvis nu at du har brune øjne, jamen, så kan du godt se, at så skal du have et stort B på en af dine pladser her. Fordi at hvis du har et stort B bare, jamen, så kan det være lige meget, at det andet gen herover, der ikke bliver produceret nogen farve på, fordi hvis du stadig fra det andet gen får produceret et farverigt protein til din iris, ja, så får du jo en øjenfarve. Så du får i hvert fald et stort B. Hvad der står på den anden, det kan i virkeligheden være lige meget, så der kan du både have et stort B, men du kan også have det til at være sådan her, sådan det hedder stort B eller lille B, lille B. Det vil altså alt sammen give en øjenfarve, der er brun. Og det her, det er også det, vi kalder for fænotyper. Så fænotyper, det er altså, hvordan du ser ud, og her har du brun øjenfarve.
Det, der står i dine gener, det kalder man for genotype. Og genotype, det er, hvad der står inde i dine gener, altså om det er stort B eller lille B, ikke også? Så fenotype, det er brun øjenfarve. Det kunne også være en blå øjenfarve. Blå øjenfarve. Og blå øjenfarve, ja, hvad skal vi have i vores gener? Ja, der kan du godt se, at vi skal ikke have produceret noget brunt overhovedet, så der skal være et lille B på begge dine gener herovre. Så det vil sige, at der har du kun mulighed for at have en genotype, nemlig lille B, lille B. Så det er fenotyper og genotyper. Fenotype, det er, hvordan du ser ud. Altså, hvad man kan se udadtil. Og det her, det er, hvad der står i dine gener, hvis man kan sige det sådan. Recessivt og dominant. Det betyder, der er også nogle steder i vores biologibøger, vi kan læse, at det hedder vigende og dominant. Og her kan vi godt se, at det brune, det dominerer over det blå, fordi hvis du er stort B, lille B, ja, så har du en brun øjenfarve, på trods af, at du også har et lille B. Så det vil sige, at stort B er altså dominerende. Hvor skal vi skrive det henne? Jeg skriver bare her. Den der, den er dominerende. Og denne her, den er recessiv. Sådan der. Yes. Hvad skal vi mere have snakket om? Jo, jeg vil også introducere endnu et farveord for jer. Det er sådan, at hvis man har to ens allele gener, altså de allele gener er stort B, stort B, så er man homozygot. Så det vil sige, at man er homozygot i de her to tilfælde her. Hvordan skal vi gøre det? Det gør vi sådan her. Homozygot. Og I kan godt kende ordet homo fra før, fordi homo det betyder ens. Og det betyder, at vi har to ens gener. I modsætning til her, hvor vi har to forskellige. Og det kalder vi altså at være heterozygot. Heterozygot. Og heterozygot er det samme som før, med at du har to forskellige gener. Og her kan vi se, at her har vi to forskellige. Så der er man altså heterozygot. Der er mange farver her. Det er godt plads lige at lave en ordliste og få dem skrevet ned. Okay, så hvordan nedarves de? Så lad os nu sige, at der er en sen aften på diskoteket, er der to, der har mødt hinanden, og de skal så have nogle børn selvfølgelig. Så kunne vi sige, at der er en heterozygot person, der mødes med en homozygot person med blå øjne. Så lille b, lille b, mødes med stort b, lille, lille b. Heterozygot, homozygot. Se, hvad får de af børn? Det er det, vi gerne vil finde ud af med det her krydsningsskema her. Krydsningsskema. Det skal I lære at lave det her. Det er simpelthen nummer et i genetikbogen. Når de skal have børn, så kan der være fire udfald hernede. Så tager vi det store B og krydser sammen med det lille B her til at starte med. Så det vil sige, stort B, lille B bliver det her udfald her. Og det vil jo altså være en heterozygot med brune øjne, kan vi se, at vi får ud af det her. Her der bliver det lille b, lille b, der mødes her. Lille b, lille b. Blå øjne, homozygot, kan I se. Her igen, det bliver det samme som ovenover. Og her bliver det samme som ovenover. Så det vil sige, her der får vi blå øjne. Og her der får vi brune øjne. Så det vil altså sige, at hvis nu man skal snakke omkring, hvad er sandsynligheden for at få øjenfarve i deres afkom, jamen så er det jo sådan, at vi får to udfald af brune og to udfald af blå, så forholdet er ligesom 2-2 eller 1-1. Man kunne også sige, at det er 50-50, så det vil sige, at når de skal snakke omkring, hvilken øjenfarve deres børn måske får, ja, så kan de sige, at der er 50% sandsynlighed for, at det bliver blå øjne, og 50% sandsynlighed for, at det bliver brune øjne. Og så læg lige mærke til, det er altså ikke sådan, at hvis de først har fået to børn med brune øjne, at så vil deres barn nummer 3 være blåøjet. Sådan hænger det ikke sammen. Det hænger selvfølgelig sådan sammen, at det ligesom er, at man ruller en terning, og så, for hver gang man skal have et nyt barn, og så starter sandsynligheden forfra. Det er jo heller ikke sådan, at hvis først man har slået en sekser, så de næste fem slag, der kan man ikke slå sekseren, der skal man slå 1, 2, 3, 4, 5. Nej, sandsynligheden den starter selvfølgelig forfra. Det skal siges, at det her med øjenfarve,
med brun og blå øjenfarve. Det er mere kompliceret end det, jeg har gennemgået her. Der er endnu et kromosom, der er involveret i, om det bliver blå eller grøn øjenfarve. Så derfor så kan I ikke bruge det her eksempel til at kigge på jeres forældre for at se, om I er blevet adopteret eller ej. Okay, godt. Det var ligesom... Ja, jeg håber, I blev klogere. Det her det var altså en autosomal øjenfarvenedarvning, som vi har med at gøre her. Se med i den næste video, der handler om kønsbundet nedarvning. Tak fordi du så med. Vi ses, venner. Hej så.